Vi arbejder meget med fokus på grøntsagerne og hvordan vi kan udvikle grøntsagernes potentiale og så lade kødet spille en birolle. Så man kan også blive inspireret at gå rundt og tænke, hvilken slags ret kan vi lave? Hvilken urte kan vi bruge til? I det for eksempel skal vi toppe vores gulerød med en speciel urte, der hedder citron verbena, fransk estragon. Vi synes, det er vildt fedt, vi er blevet nomineret til årets kantine. Det er noget, køkkenet har fortjent. De laver lækker mad til os hver dag. Vores frokost er meget baseret på oplevelser. I dag har vi taget tilberedningen, buffeten, kokken er med udenfor til sådan en frokost i det fri. Og det er også bare fantastisk at kunne byde alle vores butiksmedarbejdere på frokost her på kontoret. Planlægger menuen, går vi meget op i at bruge de råvarer, der er sæson. Kantineprisen og nomineringen til den har været et rigtig, rigtig fint klap på skulderen for os. Vinder vi den, så er det også rigtig, rigtig fedt. Først og fremmest så gør vi de ting, vi gør her på matriklen. Vi gør det for gæsterne, vi gør det for os selv, og vi gør det for oplevelsen. Super stolt over.